Så er den er i cortesien. Ja, det er det. Og det gælder om at... Det har kostet det her. Ja, gælder om at bevare roen fuldstændig. Der røg Gregor i rest. Sidder lige bag ved Menchov. Bogart der fører. Michael Rasmussen i anden position. Her er Gilbert. Han bliver hentet nu. Og Chavanel prøver måske at kæmpe for at komme op. Så det er også godt, men den over altså ikke den her gang, det tror jeg på. Samste mand i Tour de France-feltet lige nu. Desværre får han nok også en bøde for det her. Øj, Johan kæmper. Det er en ensom kamp. Pas dig på. Ti kilometer hjem. Foran Lefebvre fra Bouygues Telecom. Og den er så gået stå her. Jeg så Hinkabi, jeg så Pozzato. Der sidder bonen, han er så sat af. Ja, og han skal forbi her. Og Wegmann sidder sammen med bonen. Nicolas Jalabert. Akato Bellman her til venstre. Jeg sagde, det var en grim nedkørsel. Jeg vidste det. De oversat sig. De er nøjagtigt samme sted. Ja. Popovic først, og så Cancellara, der har siddet og kigget på Popovic. Det var altså med håndbremsevending, det her. Og laver den samme fejl. Det er utroligt, han holder sig på cyklen. Gudskelov, han ikke går ned. Jamen altså, hvad er det for en etape, vi er gang i her? Det er en drama efterfølger det andet. Du sagde det jo. Det er simpelthen... Jamen, man savner ord. Bus Telecom, mand, tror jeg. Og der... Er det en David Miller? Hvem er det? Angreb fra Bouygues Telecom. Jeg tror, jeg kunne hjælpe med det her. Sonette Valmand kunne godt være Miller. Ja, den anden kunne godt være Federico. Ja, umiddelbart. Tror jeg. Cancellara selv i front dernede. Han vil jo vinde den her etape, Cancellara. Halvanden kilometer. Små bogstaver. Stadigvæk er det David Miller. Ja, det tror jeg, det er. Lampre. Lampre jagter hårdt. Pozzato sidder klar. Ja, de sidder der, de folk, der er blevet sagt. Sabel, Frère. Men stadigvæk de to folk i front, så bliver de hentet her, tror jeg. Lampre, manden lukker hullet 500 meter. Og hvem skal tage den her? Cancellara sidder for langt tilbage. Spurten er åbnet. Og det er jo Skaltelman. Kandidat kan kolde. Sabel er der. Sabel er der midt i. Og Frère. Sabel og Frère. Skulder om skulder. Sabel og Frère. Så kommer Benarti. Sabel lidt væk. Frère stadigvæk. Pozzato kommer. Er det Pozzato for os nu? Oscar Frère på de sidste meter. Frère og Pozzato side om side. Det bliver Pozzato. Filippo Pozzato. På de aller sidste centimeter. Og nu skal vi ikke være typen, Rolf, der siger, hvad sagde jeg? Men alligevel. Nej, det må vi godt sige, når vi rammer rent sådan der. Men det er ren sprinter, han slår. Ja, det er hans opløb, det her. Frère Benarti. Pozzato, Frère Benarti. Eller er det Napolitano? Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Ja, det kan det godt være. Men så kommer... Nu skal vi lige se på uret her, for nu kommer Vinokourov ind. 44, 45, 46. Han får lidt føringshjælp her. Nej, han sidder jo her selv.
Ej, hvor har han tabt sig. Nej, det er en dyr dag for den største favorit i Tour de France. Alexandre Vinokourov, en tur i asfalten. En gevaldig hudafskrabning og et gevaldigt tidstab. Det er prisen. Han må betale den største favorit. Og det var dyrt. Det var rigtig dyrt. Et minut, 20 sekunder. Spurten igen. Ja, selvfølgelig, det er vel på nok den også. Kirsten derovre, nok nummer 4. Vi tester i sprint, 78,9. Pozzato foran Freire, Benati, Kirsten, Sabel. Hende kan Pia også med. Stefan Schumacher holdt sig til. Og se, altså det er virkelig noget, der gør nas. Det gør det jo altså også, at han må ligge her og bruge næsten hele sit hold for at køre op igen. There with a lot of crashes and you almost crashed as well. Why was it so dramatic? I don't know. I want maybe stay everybody in the front. And sometimes that can happen when you risk, like me, the last 5 kilometers. I risk a little bit too much, but I want to defend my jersey and I want to say thank you to my teammates, what they did today. And I hope Carlos is okay because he crashed. And after that, I hope now with this jersey, one more day, it's sure good. And now we see for tomorrow. Det kunne være tosset, hvis ikke jeg tog dem, når nu de lå lige for næsen af mig, og det kun handlede om to pedaltråd ekstra for at få dem med, ikke? Så ja, altså, men det var ikke en del af planen. Nu ville skæbne bare, jeg var lige der, hvor jeg skulle være på det rigtige tidspunkt, ikke? Så du tænker over, at på noget tidspunkt, at nu er Chavanel ude igen og henter point? Ja, men det er da klart nok, at han er en rytter, som er mere holdbar end nogle af de andre, der har været ude og hente point i den konkurrence, ikke også? Så når nu er muligheden var der, så kunne jeg lige så godt tage den med, ikke? Og så fik jeg også vist, at jeg stadigvæk er lidt interesseret i den konkurrence.